Hvad gør et vatterpas godt? Og hvordan vælger man et godt et? I denne film gennemgår vi alt om vatterpas. Hvordan det bliver lavet, og hvordan man bruger det. Vi starter med at se på planeringens historie. Ingen ved, hvor gammelt vatterpasset er. Men man ved, at romerne anvendte vandkar som primitive vatterpas, da de byggede deres akvædukter. For at finde et mere moderne redskab, gav vi til 1661, hvor den franske videnskabsmand Melchisedec Thévenot opfandt det moderne vatterpas. Men opfindelsen blev først udbredt i starten af 1700-tallet. I lang tid foretrak håndværkere stadig gamle flasker med vand og brugte disse som en slags vatterpas. I dag indeholder vatterpas ikke vand, men alkohol eller olie. Et vatterpas består af en profil, en horisontal libelle, en eller to vertikale libeller og kapper. De væskefyldte beholdere, man aflæser, kaldes libeller. Forskellige libeller kan godt fremstå ens, men libellernes design og montering varierer fra mærke til mærke, hvilket gør, at nøjagtigheden varierer. For at være nemmere at aflæse, har ekstra fine libeller et forstørrelsesglas, der gør boblen større, og ringe, der går hele vejen rundt, så man kan aflæse dem nøjagtigt. Libellens montering i profilen afgør, hvor følsom den er over for temperatur og stød. På de bedste vatterpas er libellerne fastgjort med en kilesvejsning eller holdere, der sikrer, at det er nøjagtigt og solidt. Væsken i Hultaforces libeller er en tykflydende farvet oliemixtur. Den giver boblen bevægelsesfrihed, og den gør den nem at aflæse. En selvlysende reflektor bag libellen er en hjælp i mørke. Olien i Hultaforces libeller modstår både ultraviolet lys og temperatursvingninger og giver en ensartet bevægelse fra -20 til 60 grader Celsius. Ved et stød forhindrer denne modstandsdygtighed bobler. Statisk elektricitet kan gøre nogle vatterpas unøjagtige. Derfor har Hultaforses vatterpas antistatiske libeller. Forskellige opgaver kræver forskellige grader af præcision. Derfor har professionelle ofte mere end ét vatterpas. Det sikrer forskellige grader af nøjagtighed. Jo højere følsomhed, jo mere nøjagtigt er vatterpasset. Det betyder, at boblen i et mere præcist vatterpas reagerer voldsommere, når man løfter den ene ende. Man opnår højere eller lavere følsomhed ved at ændre libellens form. Ser man på en libelle, har den en tyndeformet indre kontur. Luftboblen søger det højeste punkt inde i denne tynde form. Havde libellen været et ligerør uden en kurve, ville den ikke kunne bringes i vatter. Libellens kurve kan betragtes som en sektor af en større cirkel. Cirklens radius bestemmer libellens kurve, og derfor hvor følsom den er. En større radius betyder, at boblen nemmere kan bevæge sig og reagere på mindre bevægelser. Følsomhed måles i millimeter per meter. Værdien er baseret på et 1 meter langt vatterpas, og hvor højt den ene ende skal løftes, for at boblen flytter sig 2 mm. Standarden for de fleste vatterpas er en følsomhed på 10 mm per meter. Det svarer til en radius på 200 mm. Men Hultafors tilbyder også vatterpas, der er 5 og 10 gange følsommere end standarden. At montere en dørkarm
kræver et vatterpas med højere følsomhed. For eksempel Hultafors MST 180 eller Hultafors Libella 2000. Følsomhed bliver til tider forvekslet med toleranceværdien. Produktionstolerance er summen af alle mulige mindre og mikroskopiske fejl, der kan ske under produktionen. Tolerance er således afvigelsen fra følsomhed. For at opnå størst nøjagtighed har de bedste vatterpas bloklibeller. Hultafors' bloklibeller har en defineret indre kontur og er symmetriske langs både X- og Y-aksen. Alle libellers tolerance udregnes for både standard og omvendt position. Det tillader nøjagtig måling, både når man måler oven på en overflade og nedefra. Husk, at når man måler nedefra, skal man ikke holde vatterpasset som normalt. Man skal vende det og måle med bunden opad. Da libellerne er kalibreret i forhold til denne overflade, Hultafors' vatterpas bliver efterset grundigt, inden de forlader fabrikken. For at garantere vores vatterpasses nøjagtigheder, er vores produktion certificeret i henhold til ISO 9001. Aluminium er et udbredt profilmateriale, da det kombinerer stivhed og holdbarhed med en lav vægt. Vatterpassets styrke afgøres af profilens form og tykkelse, samt hullerne til libellerne. Hultafors tilbyder forskellige slags profiler, timeglasprofiler for en lav vægt og nem håndtering, og en boksprofil for ekstra styrke. Man afprøver, hvordan profilen klarer et stort tryk fra oven og fra siderne. Vægten er en god indikator for profilens kvalitet. Hultafors' vatterpas vejer alle mere end 500 gram per meter. I tilfælde af stød er profilens ender beskyttet af kapper i høj kvalitet. De er nemmere at fjerne og at sætte på igen. Hultafors tilbyder også vatterpas med en plastikprofil. Det er godt til murere, da cementen ikke sætter sig fast. Selv et godt vatterpas er utilstrækkeligt, hvis det er for kort. Derfor tilbyder Hultafors vatterpas i forskellig længde, der passer til enhver situation. Et vatterpas er et følsomt måleinstrument, og man bør passe på det. Hold øje med buler i profilen og hold den ren. Det er nemt at sikre sig, at vatterpasset er nøjagtigt. Brug en flad, lige overflade. Placer vatterpasset på overfladen. Sæt mærker og aflæs libellen. Drej vatterpasset 180 grader og aflæs vatterpasset. Hvis vatterpasset fungerer, vil libellen vise det samme resultat. Er det ikke tilfældet, bør man investere i et nyt. Vil man have et godt vatterpas, skal man være opmærksom på følgende. Solide bloklibeller med selvlysende reflektor og forstørrende linser, der sikrer en høj læselighed. Det skal være upåvirket af kulde og statisk elektricitet. Tolerance skal angives for aflæsning i alle positioner. Profilens vægt bør være over 500 gram per meter. Og hold øje med gummikapper, der kan beskytte det. Sidst, men ikke mindst, skal du vælge et vatterpas med en følsomhed, der passer til opgaven. Når du har et vatterpas med kryds i alle boksene, så er vi ret sikre på,
at du holder et Hultafors vatterpas.